Hej, mit navn Rikke, og jeg 17 år gammel, og jeg lever i det danske mindretal i Sydslesvig i Tyskland, det rigtig nær ved grænsen til Danmark i Nordtyskland, og jeg vil gerne fortælle jer, hvorfor jeg er i det danske mindretal, og hvorfor jeg er opvokset tosproget. Så det er min historie, at ja, hvor det kommer fra, at jeg er dansk. Min tip-oldemor, som er 104 år gammel nu, hun lever endnu. Hun blev dengang hun opvoksede meget tysk, og ja, hun havde egentlig ikke at gøre noget med det danske, men så forelskede hun sig en dansker, som har læst i København, og hans farfar, han var skibsmand, og han kørte til Karibik og til de vestindiske øer, hvor Danmark havde kolonier i den tid. Det var St. Thomas og St. Croix. Han var der to gange faktisk for at ja, lave penge og få det godt op og gå. Og så min tip-oldemor, hun forelskede sig så i den dansker. Og hun vendte sig væk fra hendes tyske familie for at ja, være sammen med hendes elskede, som var dansk, men hendes familie accepterede ham ikke. Så hun vendte sig væk fra familien og hen til det danske, og hun kunne rigtig godt lide det danske mindretal. Og ja, det dansk sindede i, også fordi der var en verdenskrig på den tid, så der var meget nazisme, og det var ikke noget, de var for. Så af den tid af var min familie dansk sindet, og min far og min farfar, de har begge gået på danske skoler, faktisk på nogle af de første danske skoler, og min far, han har lavet sin studentereksamen 1983 på Duberskolen, som jeg nu går på, og jeg skal lave min studentereksamen i næste år i 2016. Og det er rigtig fedt at opvokse tosproget, fordi du tænker nogle gange slet ikke over, om det nu er tysk eller dansk, du snakker, fordi du kan bare, de sprache einfach mal wechseln, og den er så arrogant, hvad du snakker, fordi det er lige meget. Du kan bare snakke i tosproget gleichzeitig, og hvor dein Gehirn eigentlich, det er lige meget med det. Farvel!